hvor jeg dog glæder mig til at se ham. Hendes øjne. Hun kigger på mig, at det er helt varmt inde. Nu håber jeg bare, at han begynder at udspørge mig om alt muligt. Hvor hun kommer fra? Hvad må hun spiser? Jeg må finde ud af det. Du er meget smuk. Tak. Er det ikke hyggeligt? Jo, meget. Har du været før? Ja, men det er længe siden. Har du? Nej. Og hyggeligt, du er nede og spise. Ja. Nu er det sjovt at sidde på hinanden på gansen, ikke? Jo, og så vi arbejder det samme sted. Ja. Det er en stor verden, det lever. Skal du godt lige rejse? Ja, rigtig meget. Rejser du tit? Nej, desværre. Hvor kommer du fra? Skal du herfra? Herfra? Kommer du herfra? Kommer du her? Kommer du her? Kommer du der? Kommer du herfra? Der? Kommer du her? Jeg kommer herfra. Kan du blomster? Tak. Den er rigtig fin. Jeg tænkte, vi holder grillfest på lørdag. Vil du ikke komme med? Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Hvad hører du musik? Det er meget forskelligt. Hvad spiser du? Alt? Kylling? Ja. En fisk? Jo. Kalkun? Ja. Hvad med oksekød? Spiser du det? Ja. Svin? Spiser du svin? Er det vigtigt for dig? Jeg er et menneske ligesom dig. Når vi bliver født, så ligner vi hinanden. Der er ingen forskel på dig og mig. Det var ikke for at gøre dig ked af det, det er bare... Man hører så mange ting, og man ved ikke, hvad der rigtig har forkert på det. Det er så svært. Jeg holder virkelig meget af dig.
Det er mange år. Er det 6 år? Ja. 7 år? Ja. Det er mange år. Det er rigtig mange år. Ja. Selvom I får ridser og skræmme, så holder I mig alligevel ud. Hvordan kan I holde mig ud? Hvorfor kan mennesker ikke holde hinanden ud? Jeg skal ikke gå mere nu. Nej.